Hej YouTube. Johanne og Jakob, de diskuterer lige om et eller andet underligt. Men jeg vil lige lave en video for at vise vores mega badass system, vi har lavet her. Det er fucking sejt. Yes. Vores lille by, vi har lavet der. Lille. Yes. Og så kan man tage sådan en minecart over til alle de forskellige destinationer, vi nu har. Og der er hotellet, det ligger derovre. Eller her på et tidspunkt. Der kunne man jo også sige, hvor man vil bo hen. Jakob, du snakker om random ting? Okay, nå. Og så til Sandbyen. Og til Embark-bassinet, som ligger derovre. Og Sandbyen er der. Jeg kan ikke se flere andre ting. Så du meget at lave ikke næste konsul. Og så er det til Jakob Farm. Den ligger derovre. Ja. Og så har vi til, hvad der mere? Jakob Farm. Og til museet. Ligger derovre. Og til min farm. Eller mit indkøbscenter, der står der. Og det ligger herovre. Yes. Så vil jeg lige vise lidt rundt i byen her. Så er der herovre. Fordi jeg har lige brugt tid på at lave en masse fine skilte. Og mig og Hanne, vi har lavet hegn rundt og alt, så der kommer mobs ind og sådan noget shit. Og indkøbscenter med. Og fængslet. Og natklubben. Og blomsterhandleren. Position, den var der. Vi har lagt en natklub i Minecraft. Ja, det er der. Og herinde der er et hus. Jeg ved ikke lige hvorfor der er sådan et random hus. Og blomsterhandleren. Det her. Nej, det er ikke her. Det er et hus. Der har jeg blomsterhandleren. Det gør mit også. Det lærer mega. Ja. Og så den var her. Random hus. Og fængslet. Fængslet her. Det kan jeg ikke så godt ned med den. Det er det store ørnhus. Det er det her fængsel. Vi kan det bruge til noget. Og så er klubben herinde. Lige holde til at kigge. Stikker klub med vers. Yes. Og til det random hus, Johanne og Jakob lavede. Ja. Og så herhen, der har vi et lille hus, man kan lege. Og her, der gør man 7-Eleven, som Johanne har lavet. Indkøbscenter og 7-Eleven. Og så kan man tage, der er en station, der går herind til indkøbscenter. Og så kan man ud af byen. Det er den var her. Yes. Det er sådan set bare det, at vi ville afstå lige her byen. Det var det, jeg vil vise. Sig farvel. Hej. Vi ses. Some other time. Farvel. Boop.